Releasing er igen også lidt et begreb, der har lidt forskellige grene. De fleste skal tænke releasing som, at hvis jeg har leveret en fabriksny firmabil til en kunde, der mod forventning stiller den tilbage til mig efter 2 år, i stedet for 3 år, som vi oprindeligt havde aftalt, så har jeg en rigtig fin bil stående, der er 2 år gammel, som måske sagtens kunne køre de her 12 måneder mere, som var planlagt. Her kan man jo ved flere og flere leasingselskaber finde en releasingbil og komme ud og køre i. Så det er ligesom, der ligger det der begrebet, det er en runde til, kan man sige, på bilen. Så ved releasing, der kan man spare lidt penge, typisk på ydelsen, i forhold til at lease en bil på almindelige vilkår fra helt fra ny. Du køber ind i en let brugt vare for en yderligere leasingperiode og sparer så lidt på ydelsen. Der kan være nogle ydelsesdifferentieringer, og der kan være en bestemt biltype, at man normalt ikke ville kunne få på ny, som man kan få tilbudt som releasing. Og det er jo klart, der er prisspændet jo det nu engang er. Men det er rigtigt, der som udgangspunkt, så har vi jo startet noget op med en, der måske har givet en udbetaling og få skrevet bilen ned, og kan vi så sende den ud og køre igen, til nogle lidt bedre vilkår måske. Er det meget udbredt releasing her? Altså fordi jeg tænker, man kan måske godt finde biler, I jo får tilbage efter 3 år, som stadigvæk selvfølgelig kørt nogle kilometer, men jo egentlig måske, hvis de ellers blevet behandlet ordentligt, syner af en forholdsvis ny bil. Det er et rigtig stort marked stadigvæk det her, og vi har jo også i Nielsen Car Group, Bjarne Nielsen, Bilernes Hus, det her leasing af nye og brugte biler. Så det er en fødekæde, vi bare ser, der bliver større og større og større, lidt afhængig af, hvad stand bilerne kommer retur til.